Jeg er ikke glad for medicin. Jeg stod til mig, så skulle jeg helst ikke have noget medicin. Og hver gang der kommer et nyt præparat, og jeg til kontrol på sygehuset, så de siger, vi synes, du skal prøve, så, jeg, så det er det nemmere at overbevise min kone om, at jeg skal prøve, end at overbevise mig selv. Jeg skal i hvert fald ikke ud i medicin en engang til, der ikke er gennemtestet. Det har jeg prøvet. Jeg får noget rimelig giftig medicin mod de hjertekramper, som, som giver mig noget, noget vand i lungerne i perioder, og som, som der, der er på sigt nogle, nogle bivirkninger ved det, som jeg får at vide, at den bliver jeg ramt af. Men, men altså er at have et ikke tåleligt liv, frem for at have et tåleligt liv. Jeg har det jo godt, som jeg har det, men jeg ved jo ikke, hvordan jeg ville have det, hvis jeg ikke indtog min medicin. Jeg kan godt mærke, at medicinen har en virkning, og det kan jeg, fordi jeg en enkelt gang glemte at spise den. Der kan godt være noget forvirring, også fordi tabletterne har forskellige faconer fra gang til gang, fordi apoteket skal udlevere den den billigste medicin. Nu fungerer det på den måde, at jeg hver lørdag øh, morgen, der doserer jeg simpelthen til en uge. Jeg ved, hvad jeg skal have morgen, hvad jeg skal have middag, hvad jeg skal have aften og hvad jeg skal have nat. Jeg har gjort det, at øh, apoteker har en service. Man kan tilmelde sig, og der bestiller du selv tidspunkter, og der får du en sms på det tidspunkt, du bestiller, og, og den minder dig lige om, du skal huske at tage din medicin. Motivationen her er jo, at man ved, at hvis man ikke passer sin medicinering, så er der en latent risiko for, at man kan få et tilbagefald. Og det har jeg absolut ikke lyst til. En lille blodprop kan sætte sig fast, og så er det ja, så er det forbi med mig, ikke? Så øh, det er motivation nok til at tage medicin hver dag.